Den ene Gud og meningen med livet. Forestil dig en række tunge sten, der læner sig op af hinanden. Hvis hver sten læner sig op af den bagved, og den bagved også læner sig op af en anden, vil alle stenene falde sammen. For at holde dem alle stående, må der være noget for enden, der ikke læner sig op af noget. Noget stærkt nok til at holde alting oppe. Noget, der står af sig selv og ikke afhænger af noget andet. Alt i universet er som disse sten. Ligesom hver sten læner sig op af andre sten for at forblive stående, har alt i universet brug for mange andre ting, blot for at eksistere. Du afhænger af luft, vand og mad. Mad afhænger af jorden, regn og solen. Solen afhænger af fysiske love. Hvor end du kigger hen, afhænger én ting af adskillige andre ting. Videnskaben beskriver disse forbindelser vældig godt. Den fortæller os, hvordan én ting afhænger af en anden. Men den forklarer ikke, hvorfor hele kæden af sten står oprejst i første omgang. Den besvarer ikke spørgsmålet, hvad der er stærkt nok til at holde alting oppe. For at forstå det, må vi se ud over kæden af afhængige ting. Der må være et væsen, der holder alting oppe, men som ikke læner sig og ikke afhænger af noget andet. Det væsen, som holder alle ting oppe, men ikke holdes af noget andet, er det, vi kalder den almægtige Gud. Meningen med livet, så den almægtige Gud skabte os og alting omkring os. Hvis vi ser os omkring, ser vi, at alting har et klart formål. Solen varmer jorden og løfter vand op på himlen, hvilket danner skyer. Vinden flytter skyerne. Regnen fra skyerne får planterne til at vokse. Planter og dyr giver føde til mennesker. Intet i universet ser tilfældigt eller formålsløst ud. Når selv livløse ting har et formål, opstår et logisk spørgsmål. Hvorfor skabte den almægtige Gud mennesker, som tydeligvis har det højeste niveau af intelligens og bevidsthed? For at besvare dette spørgsmål sendte Gud profeter for at levere sit budskab til menneskeheden. Fra profeterne Adam, Noah, Abraham, Moses, David, Salomon, Jesus og Johannes. Til det endelige sendebud, den hellige profet Muhammed, fred være med dem alle. Hver profet kom med det samme klare budskab. Gud skabte mennesker for at tilbede og adlyde ham, og dette verdslige liv er en kontinuerlig prøve på vores lydighed over for Gud. En hver gerning, ord, tanke og intention fra os bliver nedskrevet af engle. Dødsøjeblikket er der, hvor prøven slutter, og resultaterne afsløres. De, der levede med tro på den almægtige Gud og gjorde gode gerninger, opnår succes i paradis for evigt. De, der fornægtede og afviste den almægtige Gud, vil lide evig straf i helvedesilden. Hvordan kender vi sandheden? Hvordan ved vi, at profeterne kom? De efterlod sig guddommelige bøger, som de modtog fra Gud. Alle guddommelige bøger blev fordærvet over tid, undtagen den hellige Koran, som er bevaret perfekt til den dag i dag. Over 1400 år senere. Men hvordan ved vi, at Koranen virkelig er fra den almægtige Gud? Lad os tænke over Guds nødvendige egenskaber. Han skal være uden begyndelse og uden ende. Hvis han begyndte at eksistere, afhænger han af noget, der fik ham til at eksistere. Således kan han ikke være det væsen, der ikke afhænger af noget andet. Hvis han ophører med at eksistere, så kan han ikke være det væsen, som alting afhænger af, fordi hans ende ville indebære, at alt andet får en ende. Så Gud har ingen begyndelse og ingen ende. Han skal være en. Hvis der var to skabere, ville den enes vilje begrænse den andens magt, og et begrænset væsen kan ikke være Gud. For eksempel, hvis en skaber ønskede, at solen skulle stå op, og den anden ønskede, at den skulle gå ned, kunne kun én lykkes. Den, der fejler, er magtesløs, og et magtesløst væsen kan ikke være den Gud, som alting afhænger af. Og endelig kan han ikke ligne sin skabelse på nogen måde. Hvis han gjorde, ville han være afhængig ligesom dem, og han kunne ikke være det væsen, som alle afhænger af. Spørg nu dig selv. Ud af alle de guder, folk tilbeder, hvilken passer der på disse logiske kriterier? Det er den Gud, som sendte den hellige Koran. I kapitel 112 siger Allah,
Sig, han er Allah, den ene. Allah er uafhængig. Han hverken avler eller er blevet avlet, og der er ingen lig ham. En Gud behøver intet. Alting behøver ham. Evig. Ingen søn. Ingen far. Helt anderledes end skabelsen. Ingen partner. Ingen ligemand. Koranen beskriver Gud præcis, som logikken kræver, at han skal være. Dette er ikke et tilfælde. Dette er bevis på, at den hellige Koran vitterligt er bogen sendt af universets skaber, den almægtige Allah. Invitationen. Så vi inviterer dig til islam, til tilbedelsen af den sande Gud, som skabte himlene, jorden og alt, der eksisterer. For at træde ind i islam, sig blot med oprigtighed. Jeg bevidner, at der ingen Gud er værdig til tilbedelse undtagen Allah, og jeg bevidner, at Muhammed er Allahs sendebud. Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hvis vi tager fejl, mister du 3 minutter. Hvis vi har ret, mister du alt i det uendelige efterliv. Ved at gå din vej. Døren til evig lyksalighed står på vid gab. Vil du gå igennem?